Blågranstykket. Vi går ned igennem blågranstykket. Fine træer til begge sider. God højde. Top på alle træerne. Og i den anden side. Fin højde. Store nåle. Store tykke nåle. Top på alle træerne. Der er lidt tilbage af de gamle blågran herovre, dem vi oprindeligt plantede. De blev rigtig høje. Det er også mange år siden. Vi går lidt videre her. Nu håber vi bare på, at de bliver lidt grønnere inden for de næste par uger. Og det gør de. De har fået rigtig meget regn her på det sidste, så det skal nok gå. Det er jo træer, vi har her, der lever med naturen. Så tager vi lige og drejer op til højre her. Her har vi de rigtig store, foran os har vi de rigtig store ædelgraner, som også er stået på stykket. Dem har vi ladet stå, fordi vi troede, det skulle være cykelsti. De er rigtig høje. Så dem lader vi være. Men vi følger lige de ædelgraner her, der er til salg omkring hjørnet. Og ja, vi kan se, der står rigtig, rigtig mange. Så hvis vi lige kigger lidt herned af den næste sti, helt ned til rødgranstykket går de. Og lige lidt tilbage, så kan vi se et nyt stykke ædelgran op på toppen af bakken. Kan vi se helt ude i front. Og vi går videre her langs med. Kommer vi helt tæt ind til naturhegnet her, der også består af de gamle blågran. Nu de er så pæne med deres nye skud. Og vi har en dejlig blød sti her. Så træerne er stadigvæk rigtig fyldige nåle. God højde. Og vi har top på